Velkommen til klubmesterskaberne i AC Horsens. Du kan sige AC Horsens, så siger jeg. Velkommen til klubmesterskaberne i AC Horsens. Ellen Johansen, 96, 23, Horsens. Det må være skrig. Han er en solid spiller, og det var meget heldigt, at jeg tabte ham i kvalifikationen, så han er en god spiller. Skræg, 18 år, Odense. Jeg håber det på at kunne gå hele vejen, men ja, det er jo FIFA, så alt kan ske. Mega helvede stemme. Den første kamp var rigtig fint. Vi vinder 1-0 på udvægelsen. Så taber vi 2-0 op hjemme ved hjemme. Det var sådan forfærdeligt. Jeg er ikke så godt. Selvom vi mødte en god modstander, så synes vi lige at løbe tilbage. Hjemme og arbejde på det, så er vi klart næste gang. Rasmus, hvor gammel var du, da du begyndte at spille FIFA? Jeg tror, jeg spillede siden FIFA 13-14 stykker. Slog dig? Så jeg ved faktisk, hvor gammel jeg var. Og hvor mange år har du så spillet det? Jeg kan ikke give mig et regnestykke midt i FIFA. Jeg er 7-6 år. Jamen jeg synes, altså jeg har selv spillet fodbold rigtig meget, så FIFA er jo en naturlig ting at spille. Og så har jeg bare altid spillet mod mine venner. Altså i starten af begyndelsen på FIFA spillede rigtig meget karrieremode med min bror derhjemme. Det synes jeg var sjovt. Så jeg tror lidt, det der den ligger. Hvornår vidste du var god? Det gjorde jeg lidt, da jeg hele tiden slog mine venner. Der var ikke nogen, der klurrede mig. Så begyndte jeg at deltage i turneringer inden for sportsgaming, hvor jeg også vandt et stykker. Så gik det jo ligesom lidt op for mig, at jeg faktisk var god. Det var ikke der, det hele startede, tror jeg. I starten der var der sådan noget, der hed Horsens e-sport, som man kunne kvalificere sig til. Hvor jeg vandt turneringen, så kom jeg på det hold. Og så da e-superligaen startede, så kontaktede AC mig bare. Dem, der har været på Horsens e-sportholdet, de blev bare kontaktet igen. Altså, personligt mål, det er nok at en dag kunne komme med til en udlandsturnering. Så forholdsmålet er nok at kvalificere sig til finals her i december. Hans Christian, du scorer mod Rasmus, Superliga-spiller. Hvordan var det? Det er jo en fantastisk følelse at score mod sådan en god spiller. Kan du prøve at beskrive dit mål? Altså, var det godt, eller hvad? Jeg vil egentlig ret godt. Jeg tror, jeg laver en dragback ude på kanten, og så et hurtigt ball-roll. Og så tror det er Mbappé, der banker den i kassen. Okay. Er det en spiller, du er god med? Ja, så det er det. Du styrer på ham? Det plejer at være, ja. Er det virkelig dig, der burde have pladsen som tredje mand på AC Horsens Superliga? Ja, med den periode, han har været inde i, og så tror jeg det. Hvordan endte kampen? Jeg ender faktisk med at tabe 4-1. Ja. Kæmpe skuffet. Jeg vinder første kamp 3-1, og så slapper jeg bare for meget af i anden kamp. Jeg tror, jeg har vundet næsten. Så scorer han 3 pisseheldige mål, så det er sgu op ad bakke. Jeg skulle bare have spillet det samme spil, jeg gjorde i første kamp, så havde jeg vundet. Jeg havde også vundet over ham 2 gange i forvejen.
Så det er jo bare pisseheldigt, men det er sådan det. Og glæder mig til næste år. Kan du mærke, at du spiller mod en Superliga-spiller? Ja, det kan jeg godt. Hvad står den? Kan jeg huske, jeg kan ikke se den. Ej, der står 4-0. Hvad er det sværeste? Det er nok, at Kombi, han står ret godt defensivt. Tror du, du kan score? Selvfølgelig. Jeppe, du har lukket målet ind. Ja. Hvordan føles det? Ja, men det skulle komme på et tidspunkt. Hvad skete der? Jamen, jeg blev simpelthen overrumlet på et hjørnspark. Så det var indlæg og hovedstød? Yes. Hvordan går det? Hvordan føles det at score mod en Superliga-spiller? Godt. Er det noget, du øder på, det mål, du lavede? Nej, ikke specielt. Nej, faktisk ikke. Var det godt mål? Heldigt, vil jeg sige. Var det fortjent? Jeg har spillet i 2 minutter, så det ved jeg ikke helt. Vinder du? Ja, selvfølgelig. Hvad siger du, Jeppe, vinderen? Ja, måske. Liggen, du lukker et mål ind. Ja. Man kan vel sige, at det var rigtig dårligt gået af dig? Jo, det kan man sige. Kan du fortælle lidt mere om, hvad sker der? Jamen, der sker det, at min modstander laver et pissegodt mål. Og jeg står sgu lidt på flade fødder til sidst. Hvordan kan sådan noget ske? Jamen, jeg tror, det var en blanding af, at jeg troede, kampen måske lige var forbi. Men det var den sgu ikke helt alligevel, så. Du får jo penge for at spille fodbold, og så er det alligevel en amatør, der går ind og scorer. Hvad siger det om dig? Er du virkelig ikke helt klar til i morgen? Jamen, jeg ved ikke. Nej, jeg vil godt se, at der er lidt problemer der. Jeg skal lige hjem og øve det. Overvejer du at forlade din plads på holdet og overgive den til en anden? Nej, alligevel ikke. Let's go. Det blev desværre til et nederlag her i finalen. Ja, desværre. Kan du fortælle lidt om kampen? Jamen altså, første kamp jeg bliver kørt rundt. Jeg synes egentlig, jeg er med, godt med i anden kamp, men hans tastikken står bare bedre end min angriber gælder mål. Der var ingenting, der fungerede. Ja, det er det, jeg har at sige. Jamen, det var rigtig fedt. Og bare komme til finalen, det er en kæmpe oplevelse og godt boost. Så ja, det er jo det, jeg ikke vinder det hele, men ja, sådan det. Ja, jeg vinder næste år. Oliver, ja. Skræg, vinder første klubmesterskab her i AC Horsens. Hvad har du at sige til det? Ja, det var en nemmere kamp end semifinalen, vil jeg sige. Jeg spiller igen rigtig godt defensivt, og det er det, der gør, at jeg vinder begge kamp i en bedst ud af 3. Vinder de 2 første, så jeg vinder finalen. Nu er du kvalificeret til Rookie League-mesterskabet 7. Ja. December i Forum Horsens. Hvad har du forventninger til det? Det glæder jeg mig til. Jeg tager det, som det kommer. Ikke nogen forventninger der. Det er kun en god spiller, jeg kommer til at møde der. Så jeg vil træne, så må vi se, hvor langt det går ikke. Sammen med min sejr. Super, I say, ooh.